Velkommen til Hemmeligheder på sæt. I den her video skal vi gætte med høretelefoner. Den ene, den hører musik med høretelefoner på, og den anden skal vi simpelthen prøve at forklare en hemmelighed, som de har prøvet til en af optagelserne til Far til Fire. Jeg kan høre det. En gang kom jeg til at slå en prut midt i scenen. En gang kom jeg til. Kom jeg til at slå en prut. Ja. Dag. Kom. Jeg. Til. At. Tage. Hvad? Tage. Prøv at sige det. Tage. Til. Tage. Tage. Bodil. Med. Hjem. Fra optagelserne. Omklædningsrummet. Optagelserne. Ja. Tusind tak, fordi I gad at se med. Håber, I kommer ind og ser Far til Fire.